tak til alle jer, som kom med tommel op på de sidste film. Der ligner sådan et eller andet, der kommer der, hvor de afbrændte kommer fra, fordi den er godt nok blevet lidt surt i. Jep, så blev det jo lige pludselig den 1. januar 2018. Og nu er jeg lige ved at være klar til at skulle ud og sætte vores postkasse op igen. Og så har jeg gjort nogle andre ting. For lige nu så er jeg heldig, det ikke regner. Og nu kan jeg til at starte med så lige sige tak til alle jer, som kom med tommel op på de sidste film. Og også de kommentarer, som er kommet med ønsker om god jul og godt nytår og alt muligt. Det er rigtig dejligt. Og nu når jeg er ved at knalde den der postkasse op, så er der lige et par andre ting, som jeg lige vil fortælle lidt om også. Måske nu, hvis jeg skal bruge den her fætter til kamerastativ, så kan det godt være, at jeg skulle overveje at give den en lille bitte rengøring måske, fordi at der ligner sådan et eller andet, der kommer der, hvor de afbrændte kommer fra, fordi den er godt nok blevet lidt surt i. Men jeg skal hilse at sige, at det har virket rigtig, rigtig utrolig godt perfekt. Og nu kan jeg ikke huske, hvem det var, men der var en eller anden, der skrev til mig, om jeg kunne lave en fyrværkerifilm her i går aftes. Og det valgte så at springe over. Men nu, hvis der er nogen, der kunne tænke sig at se lidt fyrværkerifilm her fra vores lille bitte hjem her udenfor, så hvis I går ind på min Facebook-gruppe, så i går aftes, eller hvornår det var, delte jeg på et tidspunkt et opslag, som Anne hun har slået op, hvor hun står og filmer lidt, hvor vi står og fyrer raketter og sådan lidt. Så hvis der er nogen, der synes, det kunne være sjovt at kigge på det, så ligger der en lille film der. Nu er jeg heldig lige at få postkassen sat op sådan nogenlunde tørvejr, og så fik jeg også lige ryddet op i vores fyrværkeristumper fra i går aftes. Så er det sådan set lige før, at jeg ikke behøver at lave mere udenfor i dag. Og det når jeg slet ikke, fordi at klokken vil være så mange. Men en ting, som der er mange, som snakker om nu, når jeg starter på et nyt år, sådan noget der, det er med nytårsforsæt. Har du et nytårsforsæt, et eller andet, som du bare vil lave om på, og alt muligt andet? Og hvis der er nogen, der måske overvejer, om jeg har det, så... Nej, det har jeg ikke. Men man kan sige, at i går aftes var der en, som kom måske med lidt en opfordring til os alle sammen om, at man måske skulle lave sig et nytårsforsæt her i år. Fordi at i går aftes sad jeg jo og kiggede på fjernsynet på en bestemt tidspunkt, og det er der nok også rigtig mange andre, der gør. Nemlig da vores kære dronning, dronning Margrethe den anden af Danmark, sad og snakkede om hendes nytårstale der. Og der sagde hun en ting, som at, jeg synes var rigtig godt. Nemlig at hun kom med en opfordring til os alle sammen om, at prøv at gøre et eller andet totalt underligt, som man ikke plejer at gøre. Og nu for mit eget vedkommende, så vil jeg sige, at mig da tiden her i værkstedet laver jeg sådan set ikke andet end at gøre nogle mærkelige ting, som måske der er nogen andre, der synes, måske kan være lidt hen i vejret. Men jeg vil så sige sådan personligt, så giver det et eller andet. Jeg vil ikke sige, at det giver sådan et kick, men det giver sådan en sjov tilfredsstillelse, når man går og piller med nogle ting, som er sådan måske lidt ved siden af, eller meget ved siden af det, som at andre mennesker synes måske er i orden, eller synes er interessant. Og den anden dag, så sad jeg også og kiggede på det der, var det DR's nytårsshow, hvor at, de havde Lise Nørgaard inde som gæst der, som så lige er blevet 100 år. Og man kan sige, at hvis der er en, der måske har livserfaring, eller hvad man nu kalder det, så må det være sådan en person som hende, eftersom hun har levet så mange år. Og hun fik et spørgsmål sådan lidt alt om, mener det var noget mere om, at der var en ting, hun var bange for, eller et eller andet.
Og det, så kommer man en kommentar, hvor hun sagde, at et eller andet i retning af, det hun var mest bange for, det var en dag at vågne op, hvor at alle mennesker var ligesom hun var, og havde de samme meninger, fordi at så ville det godt nok måske blive sådan temmelig kedeligt. Og både det dronningen sagde, og det lige så nok også sagde, synes jeg, at det giver rigtig, rigtig god mening. Fordi at, hvorfor skal vi være ens alle sammen? Jeg synes, mange gange man hører, at politikere og regeringer og alle mulige sådan, de siger, at vi skal gøre sådan, og vi skal gøre sådan, og vi skal gøre sådan, fordi det er det mest fornuftige. Og nogle gange så vil jeg sige, gud det ej. Gør det, man har lyst til. Gør et eller andet totalt mærkeligt. Og måske også kaste ud i noget, som at man er sådan lidt tvivlsom overfor. Men hvis det så lykkes for en, så lærer man rigtig meget af det. Og man får en tilfredsstillelse på en eller anden sjov måde. Og man kan også sige, at nu, hvis det ikke lykkes, så har man lært noget af det. Som man måske kan bruge senere. Det synes jeg, det er, det er en rigtig god ting at afprøve sådan nogle ting der, fordi man lærer rigtig meget af det. Og også at måske, at andre mennesker kan se, at nogle gange så er det en god idé at prøve at gøre en forskel på en eller anden sjov og underlig måde. Det er bare min holdning. Ja.